Hej. Det her program, der skal vi se på, hvordan man får to dyr til at finde hinanden. Vi kalder det find dyremakker, og dyrene kan man sige, det er sådan to vikobits. Så hvordan får man dyrene til at finde deres makker, deres mage? Det er det, program går på. Og det første, vi ser, skal have, det er, at vi skal til at have dem til at snakke sammen. Og til det, der bruger vi radioen. Og her under radio, der tager vi først og indstiller gruppen til et nummer. Sørg for, at det ikke er det samme nummer som andre i klassen, men sørg for, at det er det samme nummer som det dyr, den skal finde. Og I kan variere, det går fra 0 til 255. Men nu sætter vi bare lige til 1 i det her eksempel. Det er det første. Så skal vi have sagt, hvor kraftigt den sender signal ud. Og det er under mere, her under radio. Og der tager vi den her indstil sendeeffekt. Og den går altså helt ned fra 0 op til 7. 7 det er det kraftigste, 0 det er det svageste. Og her der kan vi så sige, så nu er det altså gruppe 1, og den råber ud med en kraftig styrke. Vi kan også sige, det er lidt, hvor højt råber den til det andet dyr, her er jeg, så det andet dyr kan finde den via radio. Godt, det er det første. Så er det sat op. Så skal vi den til at sende noget ud til den anden og sige, her er jeg. Og det kan fx være et nummer, så vi beder den om at sende et nummer. Og hvad den sender lige nu, er så set egentlig ligegyldigt, fordi lige så snart den sender et nummer, så har den anden noget at lede efter. Og for en god ordens skyld, så herunder grundlæggende, kan det være rart at tage en lille pause og sætte ind mellem den sender. Det er det for altid, så bliver ved med at sende. Og så lige for eksempel stop 200 millisekunder, det er 0,2 sekunder, før den sender igen. Så råber den ikke hele tiden, så gør den lige så lidt for skudt sådan, med lidt pause imellem. Så skal vi til at modtage signalet. Og til det formål går vi ned under radio, og vi husker på, at det er et tal, vi sender. Derfor så lytter vi her efter et tal. Så når radioen modtager et tal, rykker jeg lige hernede med det samme. Hvad skal der så ske? Det første, den skal gøre, det er at sige, ja, det tal, jeg modtager her, hvad er det? Hvor kraftigt er signalet på det? Og der gør vi det her. Vi opretter en variabel, vi kalder signal. Altså, hvor kraftigt råber den ene mikrobit til den anden. Hvad hører vi? Og så siger vi, at vi sætter det her signal. Ja, det sætter vi til, hvor kraftigt det er, det den har sendt. Og det gør man her under radio. Så kan jeg sige her, den pakke vi har modtaget, hvor kraftig er den? Den signalstyrke. Så nu har vi sat signal til den her styrke af pakken. Så vil vi gerne prøve at tegne det på vores mikrobit. Den skal gerne vise, hvor tæt er vi på den anden. Og til det formål, så har de lavet sådan en LED-ting her, der kan tegne et søjlediagram. Og det vil sige, så bliver der udfyldt mere og mere på LED-skærmen, jo tættere de er på hinanden i det her tilfælde. Og det tegner fra en eller anden værdi op til en eller anden værdi. Altså fra 0 op til den her værdi, og så er det den værdi, vi har indsat her, den tegner. Lad os komme med et eksempel. Så det er vores signal, vi gerne vil have tegnet. Så vi sætter ind og siger, det er signalen, vi gerne vil have tegnet, men vi vil jo gerne have den tegnet hele vejen op, så vi skal lige have fundet ud af, hvad er signalet. Til det formål, der kigger vi lige herover, og siger, hvor kraftigt er signalet. Vi kan se, signalet her går fra minus 128 op til minus 42. Minus 42 er det kraftigste signal. Og minus 128 er det svageste signal, den sender ud. Og det er lidt svært at tegne, men vi er så heldige, at der er en matematik her, der kan omdanne tal. Så den tager vi ind, det er den, vi kalder at mappe. Og det er vores signal, vi gerne vil mappe, altså styrken her, så den sætter vi ind her. Og så sagde vi, hvad var det, den gik fra? Den gik fra minus 128 op til minus 42. Det sætter vi ind her. Minus 128 op til minus 42. Og det vil vi gerne have lavet om til nogle andre tal. Det er lidt svært at forholde os til de her tal. Men fra minus 128 op til minus 42, der er 86 værdier. Så vi siger, at det svarer til at gå fra 0 til 86. Der er 87 i alt. Men det svarer til at gå fra tallet 0 op til tallet 86. Så har vi altså lige lavet det om til det. Og det betyder, at vi ved, at nu kommer værdien ud fra et eller andet fra 0 til 86. Så vi siger, at den her den forventer at få et tal fra et eller andet fra 0 op til 86. Og så er vi sådan så klar.
Så nu her, så skulle den gerne tegne, når den lytter her. Så hvis vi kigger her, så kan vi se, nu har vi de to mikrobit på, fordi de snakker sammen med radio. Og her der kan vi så prøve at justere den her ned, hvor højt råber den. Hvis den er -128, så kan jeg se heroppe, så er der bare en enkelt prik. Og jo kraftigere den råber, jo flere prikker bliver fyldt ud. Og i det, den er helt op på -42, så er det hele fyldt ud. Og det er det, vi bad den om at gøre her. Så nu har vi altså to, der kan finde hinanden. Hvis de begge to er tæt på hinanden, så vil begge to være -42. Og så vil begge mikrobits have fyldt skærm. Så nu har vi altså et dyr, der kan finde sin makker. Eller sin mage. Og så kan de begge to finde hinanden på den måde. I senere programmer, der skal vi se, hvis vi lige omdanner det her til et rovdyr, hvordan kan vi så bruge det her til, at et rovdyr jager nogle byttedyr.